Jeg skal i dag til England, jeg skal til Manchester. Jeg skal i samarbejde med MyProtein. Videoen er ikke betalt af dem i dag, men jeg har fast samarbejde med dem, jeg er ambassadør. Det er mega lækkert. Jeg skal afsted med Marcos og Mia X Fashion, Mia Rasmussen. Undskyld Mia, jeg ved ikke, hvad du hedder lige pt. Men Mia X Fashion, det lyder OG, så det er det, vi går med. De holder et eller andet mega vildt event i Manchester, og der er noget fest, og der er farver, og der er noget workshop, og der er muligt spændende. Jeg er lidt tidlig op i dag. Ja, det er ikke klokken 8. Men vi skal i lufthavnen, og jeg skal lige have noget mad først, og skal lige pakke min taske, og så er vi good to go. Lad os komme i gang. Så er vi pakket. Ved det rygsæk, og ved det kuffert. Hallo. Wow, så er det hans skal til Manchester. Ved du, hvordan skolen blev opfundet? Ved du, hvorfor skolen blev opfundet? Hvorfor? Ja, hvorfor skolen blev opfundet? Skolen blev opfundet under industrialiseringen. Hvis du nu skulle korte det ned til to sætninger. Jeg kan korte det ned med to ord, faktisk. To ord? Ja, to ord. Under industrialiseringen. There you have it, guys. There you have it. Thank you for your attention. No, we shall bless you, Stephen Boy. Jeg var lige ved at komme lidt for sent, fordi vi sad og hyggesnakket. Ikke godt. Husk godt, at vi bor den plan. Godt at komme til et andet land, hvor man bare kan vlogge over det hele, uden at være akavet med det. Skal du ryge en joint, eller hvad? Skal vi lige smukke det, Sasa? Vi er lige blevet smidt af taxi. Vi er det sted, hvor skolerne lige blevet opfundet lige nu. Woo! Det var her jo. Facts. Men vi har lige fået at vide, at over på den side af vejen, der er Europas mindste bar. Jeg siger, at den er sådan noget 16. Der var 16 sædepladser. Tror du, at man kan få en espresso martini derinde, eller hvad? Ja, der skal have en stor cola uden sukker i det, helt sikkert. Okay, huge! Hvad fuck sker der? Det er jo kæmpe det her. Der er biscuits og alting, og huge. Hvor er McDame med herovre? Hvad sker der? Jamen, vi skal lige falde til, og så skal vi ud og have noget mad af mig, Mark. For satan, det går galt nu. By the way, ntxclothing.dk. Det er lidt droppet. Det er lækkert. Det er god kval. Lad os, jeg tror først, jeg har plan her kl. 16.30, og lige nu er kl. 15 et eller andet. Så mig og Mark lige skal ud og have en lille bid mad. Altså, London er virkelig en skøjet by. Men er det på grund af kriminalitet? Ja, altså, det er jo fuld lort. Ja, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald, altså, du ved, du føler bare, at du er i et uland. Der er sådan lidt gemmer med en masse pæne facader. Altså, der er mange, der kritiserer London, netop fordi der er så meget kriminalitet, at du ikke kan gå, hvis du for eksempel har et Rolex, jeg ved ikke, om du kan. Jamen, altså, jeg er bevidst ikke valgt at tage mit ur med, dengang jeg var til London sidst, fordi Jeg var sådan lidt, det tør jeg skulle ikke at gå med derovre. Nej, men det kan sagtens blive stjålet, det er det, der er mange, der kritiserer, at du kan ikke længere gå i London, uden at der er risiko for, at dit ur det bliver stjålet. Det har jeg i hvert fald hørt mange sige, jeg ved det ikke selv. Ja, det er jo lort. Jeg var lige, der var sådan en dual blockception her. Fuldstændig. Hvor meget tryk har du det i din hånd, altså sådan en procent, fordi mit kæmpe motherfucker-kamera her kontra det er... Prøv lige, jeg har sådan en lille håndhold lidt, Mark, han har bare en... Ja, det er i hvert fald 2 kilo plus, det her. Jeg har bestilt den groveste menu. Det er så klam. Altså... Baconfritter. Jeg kender ikke nogen, der så, at man får bacon og altså baconfritter sammen. Jeg tror, det er sådan nogle små stykker bacon. Ja, de små stykker bacon ovenpå, og så med sådan noget ost. Altså, i forvejen er det ulækkert, det vi får. Altså, sådan pænt ulækkert, og så skal du også lige... Du skal lige toppe med det der. Nej. Altså, det er klam mad, det smager froder, men det er ulækkert for tarmsystemet. Det kan jeg garantere dig. Hør her. Du kommer ikke igennem krig uden blod på hænderne. Så minder du vil være en fucking pussy over de tarmsystem. Giver du den en krig, hvis der er blod på hænderne, og du tørrer det, så har du et problem. Altså, jeg har da aldrig set så stor en patty. Prøv lige at tjekke. Hvor kæft, mand. Taste test. Kan du noget? Åh, det smager sygt. Mia, hun er også kommet. Du kom faktisk først. Så er du stadig Mia X Fashion? Nej, jeg kan ikke. Nej, jeg kalder Mia X Fashion hele dagen. Nej, det er ikke. Laver du ikke fashion mere? Nej. Jo, jeg gider ikke associeres med den navn, okay? Nu er det Rasmus. Ja tak. Ja tak, ja tak. Hvor kommer Jack Style lige fra? Det er faktisk stjålet. Stjålet? Ja. Jeg havde Jacksboy 100 i Minecraft. Og så havde jeg min storebrors kammerat, han hedder Dag Style med D. Ja. Jeg synes, det var style, det lød rimelig fedt. Men det var også kun et bogstav, jeg skiftede. Men jeg siger, at jeg har taget Style.
spise det sammen med Jax. Og hvor Jax var 100 kommet fra, det tror du det er, at jeg købte min første Minecraft account. Det kan jeg ikke huske, når det var. Jeg tror, det er med den der. Det er ikke wasabi. Hvad er det så? Det er sgu noget, jeg tror, det er noget grøntsag. Den er hårdere. Jeg kan tage flikkeret, men vi har fået et skab med noget tøj i. Vi har lige fået sådan en armbånd her. Paddle vlog. Hvad så, Mark? Hvad så? Spiller I første kamp? Hvem vandt? Ja, yeah. Gode teammates, vi havde. Det var spændende. Det var 50-60. Det var rød og sort. Vi har lige fået at vide nogle hemmelige ting, der kommer til at ske med My Protein. Og jeg kan sige så meget her, at de kommer til at lave en... Hvad var det? Whisky-baseret? Er der ikke whisky-baseret? En pre-workout med whisky-smag. Det er blevet med sjovt i fitness sådan nu. Så de kører sådan en pre-workout med en istern i, lige on the rocks, lige når man skal ud og træne. Ja, ja, det er fedt. Nu skal vi lave vores egen proteinshake med nogle grundingredienser, som de har heroppe. Der er whey-protein i, det der, der smager lidt af juice. Så der er tropical og lemon lime i, så det er sådan lidt multijuice. Så har jeg puttet farvestof yellow, pink og red i, så vi får den her lidt mere... Jeg har prøvet at ramme sådan en multijuice med et snært af lime, for jeg tror ikke britterne de fatter, hvor godt multijuice er. Og så en spids sødme i, og så to spids acid. Bossen, den her. Den er faktisk lækker, den her. Jeg må godt sige, at den er befint, han er også godt. Sweet potato fries. Med sushi. Noget quinoa med noget rejer i. Og så sådan noget helt vildt syge ris. Og et eller andet helt indbagt kylling med noget karry til. Nå, det er bare bestik. Skal vi have mig klar, så er det noget at spise morgenmad. Så har man lige en solid homie dinner her. Spejlæg bacon. Prøv at røg ikke lige smidt yderst med. Jeg røg ikke lige. Det er der hele landet ligger. Det er for meget salg, jeg burde bruge. Der er så meget stil i det her. Det er deres kontorbygning. Det er lidt sådan blandet mødelokaler. Ja, jamen, det er for dem, der sådan laver det kreative. Du kan se derinde, at der er... Nå, der er sådan noget fotoshoot. Ja, holy shit. Det er simpelthen nok. Men der er også andre brands end kun MyProtein, tror jeg, i det der. THG Group. Ja, men jeg tror, det er meget bare protein. Vi har lige fået den der introduktion der omkring brandet, når der bliver sådan en rebrand event. Og det der er med det, det er, at MyProtein de kommer til at skifte logo. Men det nuværende logo, det er det her. Så det nye, det kommer til at være det her. Hvor der er det her, en blanding sådan et Y og dem. Udover det, så kommer det også til at være mere fokuseret på, at det skal være sådan et mere livsstilsbrand, at det skal være sådan purely fitness, hvis det giver mening. Det er også ret nice. Og så kommer jeg til at sige, at jeg har meget fokus på produktudvikling, og det er muligt lækkert. Jeg prøver, at skulle være i tvivl, så er det mig. Jeg ser, hvad det kan. Hallo. Rebrand, det er lækkert, det står her. Hej Jakob, tak fordi du er en del af min protein-familie. Det var så let, ikke tænk på det. Og Mia, hun er sur, hun ikke er på leaderboardet. Chefen er lige der. Vi skal være på hold af 4. Skal vi dyste noget andet i en masse ting. Jeg tror noget løfte, noget fitness. Have mod det sjovt, en hel masse mennesker. Fucking ikke, fordi vi er kun sådan 3 danskere, du ved. Det sådan, man får bare ikke snakke med de andre der, fordi man bare er så let. Hallo bro, I'm from Denmark. Should we be friends? Have a cup of tea? That's bloody nice. Oh, I'm crying! Vi er kommet hjem fra eventet. Det var sådan så meget fint. Lidt langtrukken, fordi der ikke sådan skete så meget ud over nogle af de ting, vi lavede. I hvert fald, der er noget afterparty, så jeg skal mødes med vores kontakt for MyProtein. Mark har taget hjem, desværre. Og Mia X Fashion Rasmussen, hehe, så det bliver skide hyggeligt. Men jeg tror, jeg skal lidt tidligt i seng. Jeg skal nemlig hjem i morgen. Jeg skal hjem forholdsvis tidligt, og så skal jeg hjem og redigere en video. Stream og alt muligt lækkert. Jeg skal faktisk til LA på mandag. Pornstar Martini her. Skål. Ja. Nå, what the fuck? Den smager bare multi, den smager bare multijuice. Hvad sker der? Nå, for lige at neutralisere. Altså, det er ikke mad, men det er sådan en masse små bidder og alt muligt lækkert. Jeg har lige fået sådan en 25 gram ribeye. Og
smager godt. Så nu sidder vi her. Manchester drinking a bit of old fashioned. Life is good, life is great. Vi har været på sådan en café. Agtig ting, få lidt drinks, hyggeligt, snak med MyProtein. Det blev faktisk en rigtig god snakke, fordi at jeg nævnte blandt andet for dem, at jeg rigtig godt gad at være med til at udvikle produkter, fordi jeg synes, at MyProtein, de har en masse gode ting, men det er ret forvirrende. Impact Whey, som er det her mælkebaserede proteinpulver, det er der sådan 35 forskellige smagsvariationer af. Det er fandme svært at forholde sig til, fordi jeg har også været sådan lidt, der er 8 forskellige versioner af chokolade. Det holder ikke. Så det var sådan, at vi blandt andet snakket om, at det skal være nemmere at navigere rundt i, også i forhold til at måske udvikle nogle smage sammen med dem og sådan noget, alt muligt spændende. Mega fint event. Jeg har også fået at vide, at jeg skal afsted en gang i november måned. Hvad der lige skal ske der, det skal lige finde ud af. Det tror jeg, det bliver skide godt. Fedt event. Fede mennesker. Hyggeligt lige at møde dem alle sammen. Og vi fik snakket med en rigtig mange spændende mennesker fra Norge, England, nogle forskellige lande, Tyskland også og sådan noget der. Og mega vild med deres indstilling til at lave ting. Det var en fed tur. Husk, hvis I bruger backhuden Jackstyle i dag, hvor når vloggen bliver uploadet, så får I en god mængde rabat. Jeg ved ikke lige, hvor meget der er, men det plejer at være mellem 40-45%. Så op ind lige nu. Han er løs.